Hej, Sofie. Det skulle da dejligt, at man kom ind. Ja, der var sådan en eller anden smart lås. Jeg tænkte, det er moderne biler, jeg kan ikke finde ud af det. Kan du nævne en spiller de sidste 10 år, der har været bedre til kontra end dig? Det kan du ikke, hva'? Er det ikke rigtigt? Du er absolut den bedste til at løbe kontra, hvis vi kigger. En fløjspiller skal bare gribe bolden og score. Ja, og det er godt, det er lidt hårdt. Men, but it's the truth. You said it! Ja. Kommer fra Sønderjylland. Sønderjylland, ja. Skal vi fandme ud og vinde den kamp? Ja. Må man bue i en håndbold her? Det synes jeg jo godt, man. Hvordan er et lille bue? Er det rigtigt, at du har siddet i holdbussen og skrevet din kærestes bachelor, fordi han ikke havde tid? Jeg tror faktisk kun, han fik 7. Og det var enormt skuffet over. Og så blev, altså, så var du skuffet ja, over? Ja, jeg var skuffet over det. Fordi det var din opgave? Ja. Okay. Er du sulten, ikke? Altså, en håndboldspiller vil gerne have en gulerod, ikke? Så hvis du tager gulerod, så kan jeg tage giflerne. Du kunne have med? Nej, fordi, jeg vil gifle med! Fordi det spiser du ikke, vel? Nej. Hva? Selvom du er top håndboldspiller, så har du en kæmpe svaghed for søde ting. Men det fungerer jo, altså. Det fungerer for mig. Sukker fungerer også for mig, ja. Men jeg skal heller ikke spille håndbold på topniveau. Nej. Så skal du bare se. Du får 3 skud. Ja, men der er ikke noget med tilløb eller noget. Det er bare stående. Det er straffe. Hold da op. For Sofie, venstre hånd! Ej, for det er jo præcision, hva? Det er præcision. Det er præcision. Det kan kun gå fremad, Sofie. Så nu er det præcision, det gælder. Ja. Vi tager tid, du får 15 sekunder. Hvor mange kan du få ind gennem de 3 huller, altså præcisions, på 15 sekunder? Go! Så er det der. Ja, ja. Der var den første allerede. Hvad siger tiden? Der er tiden er gået, tiden er gået! Så det var en bold på 15 sekunder. Som vi siger inden for sportens verden, det kan kun gå fremad. Ja, det er rigtigt.